Og værsgo! Jeg har den. Lige om lidt, så er den her grav gravet ud. Og så skal I to ned og ligge på siden af hinanden. Og så lige så stille, så begynder vi at dække jer til med sne. Så vil vi begynde at fornemme tyngden af sneen. Og hvordan det er at ligge i en lavine. Det er derfor, det hedder lavinevaccine. At ligesom prøve at få en fornemmelse for, hvad det er. Det vil sige at være i en lavine og være fanget i alt det her sne. Ja, og så skal vi have stavet opad sådan her. Ja, præcis. Og så når I gerne vil op, så vifter I bare med den. Okay, så kommer der sne. Og skal I andre hjælpe? På med sneen. Bare. De ligger der stadig. Tanken er, at det er en... Så er det vigtigt, at I... Så kan vi bare gå hjem. I skal lave sådan... Okay, prøv nu. Prøv igen. Prøv at komme op. Ja, ah, sådan. Satan. Fint skål lige nakken. Fuck, det er nøjere. Ja, det er fucking nøjere. Især på sådan, der var meget sne. Ja. I en rigtig lavine. Sådan der, nu kan du i hvert fald godt. Sådan der. Man kan virkelig ligge der. Man kan virkelig ligge der længe, hvis der ikke er nogen, der ved, man ligger der. Sådan, dreng. Wow! De svømmer oven på lavinen her. Hvor er det, dreng? Det er virkelig stærkt. Hey, I kommer... I var vilde. I var gode. Hvordan var det at ligge dernede? Egentlig ret behageligt. Jeg lå bare lidt dårligt med nakken, så jeg kunne rigtig lægge mig til at sove. Okay. Jeg havde ikke så meget plads til brystkassen. Og jeg tager tid, så giver vi også ekstra point for at være ordentlige kejser, der vinker og hilser til folket. På en god måde hele tiden. Det skal I huske, når man bliver kejser. Nu kan jeg se... 2, 1, så er det godt! Hej! Det er min top 7. Hvor var I gode! Det var jo den gode kejser, vi havde. Og Gustavs. Og så kører I bare. Ja da! Hold da, jeg skal prøve det en gang til. Nå, så. Okay. Kom så. Brillerne på. Yes. 3, 2, 1, go. Nice. Men, Jeg fra den fra i går. 48. 48. Det er jo bare noget. Altså på en anden bakke. Jeg ved ikke, hvad vi kommer op på her. Vi står 50 i morgen. Jo, jeg drejer ud. Jeg skal lige prøve en gang. Altså, jeg tror ikke, I får bedre forhold. Det er sådan stenhårdt. Jo, jeg kan stå sådan her. Man kan se mig her. Jo, det er fint. Jeg stopper og gør det igen. Ja, men vi bliver nødt. Løg. Hej! Hvad laver du, Mille? Ja, kan I se der, hvor det er sådan... Mit ene ski begyndte at køre sådan her, så mit andet ski begyndte at køre sådan her, og så kørte mit ene ski ind over mit andet, og mit andet kørte sådan, og så væltede jeg. Jo, de gør! De bremser pænt meget! Kom igen, der!
er på Riskiski, på Riskiski. H9, H9, H9. På Riskiski, H9, H9, H9. Vi er på Riskiski. H9, H9. Vi er på Riskiski. H9, vi er på Riskiski.